Har du snavs på dine ruder eller trapper fyldt med skidt? Er kontoret lidt for gråt og gulvet ikke længere hvidt? Så ring til Ren Syd, vi gør det nemt og godt. Med mange års erfaring er et enkelt opkald nok. Ren Syd, det rene valg for dig. Med Jan og Kenneth går det hele som en leg. Bæredygtigt arbejde, det lover vi dig. Til en pris, der er skarp. Det er Ren Syds vej. Vi pudser og polerer, vi skrubber og gør rent. Fra firma til private hjem, vi holder det hele pænt. Ejendomsservice og fliserens i et. Vi giver dig topkvalitet, det er bare fedt. Ren Syd, det rene valg for dig. Med Jan og Kenneth går det hele som en leg. Bæredygtigt arbejde, det lover vi dig. Til en pris, der er skarp. Det er Ren Syds vej. Direkte kontakt, vi er ikke svære at nå. Vi svarer med et smil og ingen opgave for små. Syddanmark skinner, når vi har været forbi. Så kontakt os i dag for skinnende ruder og job udført med garanti.